Hej alle sammen, og velkommen til Fyraften Podcast sæson 3. I dag, der skal vi snakke om noget spændende, i hvert fald noget, som alle burde have en holdning til. Kan man ikke godt sige det, Mia? Det kan man godt sige. Ja. Ja, det er vigtigt, at vi lige tager stilling til det i hvert fald. Fordi vi har fået besøg af en kvinde, der hedder Mia Benami. Yes. Og du er jo mere eller mindre ekspert på det her område. Ja, digital dannelses ekspert. Det kan jeg godt finde på at kalde mig selv. Vi holdt jo møde tidligere i dag omkring en produktion, som Edjura skulle varetage. Og så kom vi til at snakke om sådan, vi spurgte lidt ind til, fordi nu er du jo Fyraften podcast lytter. Så spurgte vi dig ind til, hvad kunne være interessant at høre i næste afsnit. Og så snakkede vi lidt frem og tilbage, og så endte du egentlig ud med at, sige, at du skulle sgu da egentlig bare gæst senere. Ja. Ja. Det er bare nemmere. Ja. Så får vi det sat på plads på den måde. Ja, lige præcis. Altså, det her med digital dannelse, det kommer så lidt af, at jeg har studeret YouTube-miljøet i rigtig mange år. Jeg har været på de sociale medier siden 2006. Og så fandt jeg ud af på et tidspunkt, at der var faktisk et behov for, at vi begyndte at snakke om det her digital dannelse. Ja. Så derfor så, fordi jeg havde lyttet til jer, og det skal ikke være nogen hemmelighed, jeg er kæmpe fan, så bliver jeg faktisk lidt inspireret til at lave min egen podcast. Mm. Okay. Er det også, der har inspireret dig, simpelthen? Ja, det er. Hold op. Så. Ja, hold om. Det er det. Så kan vi lige et eller andet. Det er rart, at kunne have den påvirkning. Ja. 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 Dejligt. Vil du ikke lige, først og fremmest, Mia, vi plejer jo lige her, når folk gæster podcasten, så skal de lave en præsentation af sig selv. Ja. Nu var du lidt inde på, hvilket forhold du havde til digital dannelse, men hvis vi nu går helt tilbage, måske nærmest fra barns ben, hvis der er noget relevant der, og så bare hele vejen op til nu. Ja. Hvor du ligesom, hvad du laver nu, og hvorfor, og hvordan, og alt det her. Jamen altså... Undskyld, det er ikke for irriterende. Nej. Det var, vi bliver nødt til at få dig tættere på dem. Jeg går simpelthen tættere på. Ja, det bliver vi nødt til, for jeg kan bare se på udsvingene her. Ej, det går. Sådan ikke noget. Sådan der, perfekt. Man skal altid lige kunne røre sådan med næsen. Kan vi lige kærtegne den lidt? Nå, fint nok, vi prøver. Du kan du bare starte. Ja, hvis du vil præsentere dig selv mere, så vil det være dejligt. Ja, jamen altså man kan sige, i forhold til hele det her dannelseshalløj, hvis vi skal tage udgangspunkt i det, så er jeg faktisk vokset op på en efterskole. Ja. Og det har været en stor del af mit liv. Og på efterskoler, der arbejder man jo rigtig meget med dannelse og med det her med, hvordan finder vi ud af, hvem vi er. Så på et tidspunkt, så bliver jeg selv uddannet lærer, og bliver også efterskolelærer. Mm. Men efter nogle år, så var der nogle andre ting, der trak i mig. Jeg var på en medie efterskole. Og der kunne jeg godt mærke, at det der med at producere ting, det synes jeg faktisk også selv var ret fedt. Mm. Og så blev jeg radiovært. Det var jeg ret heldig at blive. Og derfra, så havner jeg så over i bibliotekssektoren, da jeg var færdig med mit radiojob der, hvor jeg arbejdede som ungdomskulturformidler. Og det var her, jeg ligesom opdagede YouTube. Ja. Og begyndte at lave YouTube for folkebibliotekerne, faktisk. Ja. Der havde jeg en YouTube-kanal, der hed BibTuben. Mm. Nå, det var sjovt. Ja. Hvor mange subs? Ikke særlig mange. Jeg arbejdede virkelig på at få de der subs, men den nød har jeg altså ikke knækket nu. Det er I meget bedre til i jeres generation, vil jeg sige. Ja. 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 Det, ja. Og jeg prøvede endda at lokke nogle YouTuber med, og havde dem med på Roskilde Festival og sådan noget, for ligesom at gøre det attraktivt at lave noget sammen med mig. Ja. Men jeg fik aldrig så mange subs, det vil jeg sige. Men derefter, så begyndte jeg at holde de her foredrag om digital dannelse. Og så kan jeg godt mærke, at så vil jeg faktisk gerne være min egen chef. Mm. Så det er jeg nu. Hvordan er det anderledes? Jamen, det er jo anderledes på den måde, at jeg selv bestemmer over min tid. Og jeg også selv bestemmer, hvad der er vigtigt i min arbejdsdag. Det synes jeg er en kæmpe frihed, det her med selv at kunne bestemme, hvornår jeg vil arbejde også. Jeg har et barn, og ham vil jeg også gerne være sammen med. Mm. Så når han er hos mig, jeg er deltidsmor, fordi jeg er skilt fra hans far. Når han er hos mig, så arbejder jeg meget lidt, men når han så ikke er der, så arbejder jeg rigtig meget. Og det er jo det, man kan gøre, når man er selvstændig. Hvor har du været selvstændig så? Jamen det har jeg været. Jeg startede mit firma i januar 2017. Okay. Og har været fuldtids selvstændig sådan siden, det har jeg ikke været særlig længe, siden november. Men tror du i virkeligheden mere, at det har ligget i kroppen altid? Jo, jeg har det bedst, når jeg selv bestemmer. Ja. Hvad er ulempen ved at være selvstændig for dig at se? Jamen ulempen er jo, at nogle gange så
Altså, og det, der gjorde, at jeg ikke gjorde det noget før, det er, at man ved jo ikke, hvornår pengene kommer. Og når man er nogens mor, så skal man jo sørge for, at der er mad på bordet, og at huslejen kan blive betalt. Og sådan. Der er nogle praktiske ting omkring det der med at være selvstændig, som kan være enormt angstprovokerende, synes jeg. Det har vi også tit sammen med det, at det er i godserne lidt nemmere for sådan nogen som os, der ikke har så meget at miste, at være selvstændige. Ja. Og jeg tror også, det er derfor, der er så mange unge, der bliver selvstændige, frem for sådan nogle politikere, som måske også har børn og sådan noget. Fordi der er så meget, man kan miste. Altså, det kan jo falde helt til jorden. Det er meget den der tanke, jeg også hører gå igen, i hvert fald fra ældre folk. Ikke for... Jamen, du må gerne kalde mig ældre folk. Jeg i hvert fald, vi kan i hvert fald sige fra en anden generation. Ja, det der hedder generation Y. Er vi ikke sådan noget generation X'er? Nej, det er I ikke. I er generation Z. Ja, det er min morfars generation og generation X. I generation Z, og så kommer generation Y, som er dem, som er tweens, og så er der dem, som er født fra... Og 2010 og frem, dem kalder man for generation alfa. Alfa? Jamen, det er fordi, man løber tør for bogstaver i det græske. Så det er alfa'erne? Det er alfa'erne. Danmark? Det passer også meget godt med deres adfærd, i hvert fald, hvis det man kigger på sådan rent digitalt. Ja. Spændende, altså, Mia. Fedt at høre om hvad der ligesom også... Jeg synes, det er fedt, det jeg prøver at sige. Jeg kan lige stå i sætningen. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg synes, det er fedt, at du alligevel trodser den der, den der forsørgerpligt, du har. Ja. Altså, at du, det er jo virkelig... Jeg kan godt tage at være lidt uansvarlig. Ja, men det er jo virkelig et sats, altså på mange måder, når man er i den situation, hvor det er ret væsentligt, at der skal ikke kun smør på brød til dig længere, men også til et barn, ikke? Jo. Og man kan heller ikke på samme måde flytte hjem til sin mor og far, eller venners sofa, når man ligesom har nogen, der skal med. De har brug for at have en fast base. Nu bliver jeg så spørge noget. Hvad hedder det? Dengang jeg gik selvstændig, det gjorde jeg jo. Jeg gik på gymnasiet, og så fik jeg tilbudt noget arbejde, som gjorde, at jeg droppede ud af gymnasiet. Så jeg havde ligesom sådan en grund til at droppe ud af gymnasiet, fordi jeg følte... Men var der også det med dig? Altså... Eller var det bare noget, du sagde fra en dag til anden, nu vil jeg være selvstændig? Eller var det, fordi det kom lige så stille, at du kunne mærke, at der var ligesom nogen, der måske giver det mening? Ja, det giver rigtig god mening, og der var en grund til det. Og grunden var, at jeg synes, at jeg blev enormt stresset, og jeg blev faktisk også enormt ked af det der med hele tiden at skulle passe ind i den der kasse, det nogle gange kan være, at skulle passe et 8-4 job. Mm. Så jeg blev enormt frustreret, og jeg blev helt vildt stresset, og jeg synes ikke, jeg så mit barn nok. Ja. Og det fik sådan bygget sig mere og mere op, så det fyldte rigtig meget i mig. Så på et tidspunkt, så blev jeg nødt til ligesom at sige, nu bliver jeg nødt til at tage erkendelsen, eller tage konsekvensen af det her, og ligesom finde ud af, hvordan bliver jeg glad for mit arbejdsliv? Mm. Og det gør jeg på den her måde, hvor jeg ligesom selv får lov til at være den, der udstikker retningen. Var det så svært de første par måneder? Eller nej, det var det ikke, fordi jeg havde været enormt heldig, at der faktisk var nogle mennesker, som gerne ville arbejde sammen med mig, og sådan af flere omgange havde sagt, skal vi ikke lave noget sammen, hvor jeg så ikke har kunne sige ja, fordi jeg jo har haft et fast job og pas. Så jeg begyndte sådan lige så stille og roligt at kunne line nogle ting op. Og så har jeg bare været helt afsindigt heldig, at i hvert fald indtil juni 2019, der ved jeg, hvor pengene kommer fra. Mm. Og så er jeg ikke så bange for, at det ikke skal køre videre. Nej. Fedt. Jeg tror også, det handler det meget om også, at man ikke har den der, at man ikke går rundt og er evig angst for, at det går galt. Ja. Altså, jeg tror, man bliver også nødt til at være gjort af et stof, der hedder, at man... okay, det tager vi til den tid, eller altså, jeg ved ikke lige, hvad det hedder, stof hedder, men... Jo, men det gik jo faktisk op for mig. Uanset hvilken jobsituation du står i, så ved du aldrig, hvad der sker om 3 måneder eller om 6 måneder, fordi man kan altid blive fyret. Ja, det er det. Altså... Det er faktisk en god måde at sige det på. Ja, min kammerat lige blev fyret i dag. Mm. Ja. Det er sådan lidt... Jamen, og så ved man, hvor pengene kommer fra de næste 3 måneder, men så ved man heller ikke mere. Så hvis man ved, hvor pengene kommer fra de næste 3 måneder, så er man jo ret godt sat. Ja, det kan man sige. Ja. Men det skal jo handle om, det skal jo handle om digital dannelse i dag. Ja. Vil du ikke lige kort præsentere for vores lytter om, altså sådan som du... forstår digital dannelse, og sådan du gerne vil formidle, hvad digital dannelse er. Det vil jeg rigtig gerne, faktisk. Man begyndte jo at snakke om dannelse i den forrige oplysningstid. Hvis vi skal gå helt tilbage til gode gamle Grundtvig, og sådan nogen, som man kender til, hvis man er gået på efterskole og sunget jo i højskole sangbogen. Jeg tror faktisk, vores fælles areal, det hedder Grundtvig. Ja. Grundtvig er ret populær i efterskolekredse.
Men der var de jo nogle mennesker, der tænkte, nu skal vi simpelthen have bønderne oplyst. Nu skal vi have dem dannet. Og man begyndte sådan at snakke om, altså, hvad var det for en fælles viden, vi skulle have, for at vi ligesom kunne få en fælles viden. Man begyndte at have opfundet den her trykpresser, så der begyndte at komme aviser og så videre. Og på den måde, så kunne man sådan, ved at lære folk at læse, danne dem. Ja. I forhold til den digitale dannelse, så er det jo sådan, at vi alle sammen stille og roligt igennem de sidste 20 år har fået adgang til internettet i forskellige tempier, alt efter om vores forældre har givet os adgang til det derhjemme, om vi først har fået adgang til det i skolen. Om hvorvidt man troede, det var en dille, eller? Lige præcis. Ja. Altså, jeg fik min første e-mailadresse, da jeg gik i gymnasiet. Mm. Faktisk. Hold on. Ja, og debuterede jo så på de sociale medier på noget, der hedder MySpace, som var mega fedt. Ja. Det, altså, jeg har stadig MySpace. Altså, det er min main sådan, social channel. Ja, jeg har det på samme måde, Jonas. Du sidder derinde, mens vindhæksene, de sådan fyrer rundt, og der er ikke andre end dig. Men det, jeg hørte MySpace, at det blev sådan musikprogram nu. Ja, jamen, det var det jo også meget dengang. Var det det? Men jeg startede på MySpace i 2006. For mig, der er ikke... Jo, jeg har jo selvfølgelig hørt om MySpace, men jeg aner jo ikke, hvad det går ud på. Hvordan er det i forhold til andre sociale medier? Jamen, altså, MySpace var jo sådan et af de første, hvor man sådan kunne komme tæt på. Altså, jeg kunne i hvert fald komme ret tæt på, synes jeg, nogle af mine idoler. Ja. Fordi at alle musikerne og forfatterne og folk, der var noget ved film og sådan noget, de var jo på... på MySpace. Måske lidt ligesom Twitter nu? Ja, en gang så faktisk har Lindsay Lohan skrevet en kommentar til et af mine billeder. Nej! Og, fordi jeg havde sådan et billede af en bjørn, som hvad jeg havde stillet mig op, så det så ud som om, at bjørnen tog mig på babserne. Ja. I øvrigt et rigtig godt ord, babserne. Ja, det var sådan et godt 90'er ord. Ja. Er med, Mia, har du nogensinde... Nåede du nogensinde være på Arto? Nej, jeg var for gammel til Arto. Ja. Ja. Det var sådan noget 12-16 ish. Ja, ja. Og det altså, det ville være... Var du at finde på Arto, Jonas? Hvad? Var du at finde på Arto? Nej, men jeg var rigtig meget på Arto, for at kigge på ham. Hvad var dit Arto-navn, Jonas? Jeg var ikke på Arto. Det var du. Jeg var bare... Arto? Ja, lige kortvejt. Hvad hed du? Jeg hed sådan noget... hvad hed jeg? Jeg aner det ikke. Et eller andet fredefyren, eller et eller andet. Jeg havde det fedeste navn på MySpace. Vi brugte altid sådan noget stalk piger, der gik på forskellige skoler. Ja, ja, ja. Jeg hedder I Like Boys and Bands. Nå, så du var på Arto? På MySpace. Nå, på MySpace. Nå. Ja. I Like Boys and Bands. Så man kan godt se, hvorfor jeg var der. Ja. Det giver jo også god mening, altså. Ja. Der er der mindst noget ærlighed tilknyttet et brugernavn, ikke? Mm. Jo, og det gjorde faktisk, at der var ret mange sådan, bands, som gerne ville være venner med mig. Ja. Hvad er dit yndlingsband så, hvis man lige skal... Og nu? Oh, hvad er mit yndlingsband nu? Det er Sia. Altså, hun er ikke et band. Jeg er helt fuldstændig sådan, altså helt pjattet med Sia. Kan du godt lide sådan noget elektronisk musik? Jeg kan godt lide noget elektronisk musik. Okay. Ja. Jeg kan meget godt lide, altså hvis du tænker du på sådan noget umti-umti-musik. Lige nu, jeg hører meget en med ham der pattesutter lige øjeblikket. Nå, ja. Den der med gæstelisten, den kan man godt lide. Jeg var med hans dokumentar på det der 3. Okay. Fordi jeg var hans biograf dengang. Ja. Så du var på den gæsteliste? Du var på den gæsteliste. Fucking dårlig. Det var en lille tid altså. I mit liv. Det var sådan noget, jeg husker, jeg var vi ude at filme, og så var vi ude at drikke drinks sammen med hans manager ude i Kødbyen en onsdag aften. Ja. Så var vi på Bakken. Mm. Altså, der var ikke nogen på Bakken onsdag, sådan rigtigt. Så stod der og drak, og så lige pludselig så skulle jeg nå toget til Roskilde, og det sidste tog kørte klokken 10:30. Nej, 11:30. Så når jeg lige sådan på bedsten, jeg var pissefuld, ikke? Så falder jeg i søvn i toget, og jeg har lige ringet til min veninde og spurgt. Så vågnede du op i Aalborg? Så nej, jeg vågnede i Nykøbing Falster. Og næste tog kørte for... Det er så slemt. Ja, det er det. Og så går jeg fuldstændig panik, og min veninde har... Jeg havde ikke noget sammen tilbage i min telefon, og min veninde ventede på mig på Roskilde station. Og så begyndte jeg at græde foran kontrolleren, og sagde, okay, jeg køber en taxi til dig. No. Så gav jeg det spændt taxa helt vejen til Roskilde. 1500 kroner. Det er fandme god stil. Det var fucking god stil. Det må man sige. Ja, for det næste tog kører jeg først 6 om morgenen. Du burde skrive det. Du burde give det sådan en love storm på DSB. Ja, jeg har endda taget billeder af kvittering. Eller ikke kvittering. Måske lidt brug for. Ja, det er det, altså, jeg tænker. Ej, det var rigtig god stil. Altså, det var lige 1500 kroner ud af vinduet. Det er nemlig sådan noget, jeg har fået lidt ind for, på internettet, at vi skal også sige alt det, der er fedt. Ja. Ja. Ja, men det var i hvert fald en historie med pattesutter. Jamen, det var... Men hvis vi lige skal snakke om gæsteliste, fordi så kunne de sociale medier jo faktisk også noget dengang, fordi hvis man var på MySpace, så blev man jo inviteret til alt muligt fra dem, man så var venner med.
inde på MySpace. Så der kom jeg faktisk på ret mange gæstelister. Okay. Og er det nogen, du stadig har kontakt til i dag? Ja, altså Sys Bjerre for eksempel, hun blev opdaget på MySpace. Okay. Så hende lærte jeg at kende der. Ja. Og jeg tror måske også, Suspekt lærte jeg måske også at kende der. Og Mads Langer. Kender du Suspekt, drenge? Ja. Det kan jeg godt huske bare. Ja, bliver du lidt starstruck da? Jeg var til deres koncert i på Orange i 15. Den vildeste koncert, jeg nogensinde har været til mit liv. De er nogle virkelig dejlige, drenge. Fuck, hvor var det sygt. Var du med til en koncert, der spillede de King Fetter 4 gange i træk? Ja. Det er rekord på Orange. Det er måske en af de ting, jeg har fortrudt allermest ved at tage hjem tidligt. Ej, det var vildt. Og det var sådan, jeg var helt færdig. Jeg gik glip af. Og så ringede min kammerat, Jonas, lad os sige til... Og så var sådan, og så tænkte jeg, okay, nu gør jeg det bare. Og jeg har ikke fortrudt det. Det man brug for nogle gange at tænke sådan. Nu gør vi det sgu bare. Ja. Det fører til mange gode ting. Men det er sikkert fordi, at du fyrer den for meget af i de der introdage. Det gør alle. Ja. Altså det er bare sådan noget, hvis man er på campsite, så er det bare, så man død på femte dag, hvor det hele åbner. Jamen der har jeg fundet ud af, at hvis man arbejder inde i mediebyen, så arbejder man de der dage, så går man ud og fester om aftenen, så arbejder man lidt igen. Hvad laver du i mediebyen? Jamen der står jeg for et konferencecenter. Er der konferencecenter? Der er simpelthen konferencecenter. Gud. Ja. Skulle fyraften aldrig lige komme ud og lave en lille... Ja, det kan godt være. Gathering. Vi er altså så hvis man arbejder som frivillig på Roskilde Festival, så har man også krudt til at... Mig og Frederik i hvert fald drømt meget tit om at lave foredrag og sådan noget. Det har vi snakket rigtig meget om. Der er bare ikke nogen, der gider have os snakke. Vi lavede på et tidspunkt... Det er fordi, de ikke har hørt jeres podcast endnu, det er helt sikkert. Vi lavede faktisk et podcast, hvor vi tog udgangspunkt i at holde et foredrag. Så vi holdt et foredrag i mikrofonen. Giver det mening? Ja. Det var sgu vi skal jo bare søge om nu skal ikke afsløre alle forretningshemmelighederne. Vi tager den bagefter. Ja. I skal nok komme på Roskilde Festivalen. Ja. Okay. Men digital dannelse. Ja, skal vi vende tilbage til digital dannelse, ja. Nu sagde du lige før, at det som du også går meget ind for i forhold til digital dannelse, det er, hvad var det, du sagde der? Jamen, det var fordi, det gik jo op for mig, at det faktisk ikke er alle folk, synes jeg, som ved, hvordan man skal opføre sig, når man er på de sociale medier. Jeg kan godt huske, dengang sådan generation mormor begyndte, og dem vi kalder babyboomerne, begyndte at komme på MySpace, så var der lige pludselig sådan nogle virkelig random hilsner, som gik ud til en eller anden Gerda, som lige pludselig kom op i ens feed, fordi de ikke lige helt havde lært at bruge mediet nu. Og der havde jeg lidt et indtryk af, at om det grinede man lidt af bag mormors ryg. Mm. Det gør man stadig på Facebook også. Ja, men jeg synes bare måske, at det var bedre, hvis vi snakkede om det. Mm. Fordi man kan sige lige præcis med det her digital dannelse, der er jeres generation jo faktisk en af de generationer, som er allerstærkest, hvor man kan sige, generationen over mig, de har været med til at, og generation X, han har været med til at opfinde internettet, men babyboomerne, som er jeres bedsteforældre, de er helt tabt. Ja, det er det sgu. Så derfor, i stedet for at snakke om generationskløfter, som man har snakket om i mange år, så synes jeg, at det var ret vigtigt, at vi fik noget fokus på det her digitale dannelse og nogle generationsbror. At vi simpelthen får snakket med hinanden om det, og at vi åbner omkring det. Og vi lader være med at rynke på næsen af hinandens adfærd, men i stedet for, altså man kan jo godt snakke om, hvad der er problematisk, men man kan også snakke om, hvad der er fedt. Og hvis man er forældre og gerne vil vide, hvorfor unge mennesker er på YouTube for eksempel, så er det en rigtig dårlig indgangsvinkel at sige, hvad er det for noget åndssvagt, noget du sidder og bruger din tid på? Ja, i forhold til, når vi snakker digital dannelse, det er der, jeg er allermest kritisk, tror jeg, når det handler om forældre. Ja. Fordi at... jamen altså, jeg har bare indtryk af, at der er så mange forældre, der i stedet for at forholde sig til tingene, så hellere vil sige nej, eller kigge væk, eller lave den der finte, hvor man ikke rigtig tør at forholde sig til det. Ja. Altså så bare sætte begrænsning, i stedet for at tale om det. Ja. Jeg har en sindssygt god anekdote. Mm. Eller ikke anekdote, men altså et eksempel. Jeg har boet som bedstefar de sidste 5 år, før jeg flyttede til Sydhavn. Min far bor i Italien. Så jeg flyttede hjem hos dem, og min morfar, han er... Det er lidt sjovt, fordi min mormor, hun vil rigtig gerne lære den helt nye. Hun er også frisk. Hun er mega frisk. Og min mormor, hun er sådan... Hun har altid været meget sådan, ny iPhone, og du ved, sådan, prøvet at være med unge med de unge, og du kan også godt mærke det på en kulde. Hun er prøver virkelig sådan, og hun elsker, når jeg havde venner med hjemme og sådan noget. Ja. Hvor min morfar, han er helt modsatte, sådan i forhold til i hvert fald ikke så meget med mine venner. Det synes han er for hyggeligt, men sådan i forhold til, jeg kan huske, min mormor, hun købte en iPhone til ham til fødselsdagsgaven, det har været tilbage i 12-13 stykker.
Og der gik 2 dage, så returnerede han den iPhone, fordi at hans fingre var for store til en skideskærm. Mm. Altså, du ved. Og det var bare en undskyldning for at sige, at jeg kan ikke få noget af det. Jeg gider ikke sætte mig ind i. Jeg gider ikke sætte mig ind i. Og min mormor, hun har været til kurser for iPad. Og, sådan, mormor. Og til iPhone. Og det kan man jo gøre på bibliotekerne. Det er mega fedt. Ja, og det har hun været helt glad for, men min morfar, han vil bare ikke med. Mm. Han gider ikke. Det er lort der. Og så fik han en iPad. Og der kan man, der er plads til fede fingre og babyfingre. Og nu sidder han kraftedeme hver aften i 2 eller 3 timer spiller Word Feud og med sine venner. Og, men han er stadig lidt, du ved, han er lidt sjov, fordi min morfar har sådan et ret sjovt temperament. Sådan, det går ikke sådan her, det går sådan her, ikke? Det er sådan virkelig. Så hvis der er en ting, der ikke virker, så lort, og så kaster han med den, og så, Jonas, kom og hjælp mig. Sådan, du ved. Og så, morfar, det bare tryk her. Ja, okay. Så det er ret sjovt. Så jeg tror, min morfar har brug for noget digitalt dannelse. Det er helt sikkert. Ja. I forhold til det. Også nu, han løber stadig rundt med sådan en Nokia-telefon, fordi det er det, han kender, og det er det, det eneste, han lige kan finde ud af. Jeg synes det er meget sjovt, fordi at mange, hvad hed den generation, som var vores bedsteforældre? Ja, specifikt babyboomerne. Ja, babyboomerne. Jeg synes meget, at babyboomerne starter med iPad'en, fordi det er lidt en større skærm. Det er der, hvor man måske måske i virkeligheden kan sammenligne det med et blad eller en avis. Mm-hmm. Altså, det er et lidt større medie, hvor man også kan altså har noget mere plads til at kunne Og de tog det jo virkelig til sig, altså, og connectede med folk, som de ikke havde set i mega mange år. Altså på den måde var det jo en kæmpe revolution for dem at komme præcis. På. Også, det var det, som jeg kan huske, jeg snakkede med mine bedsteforældre om. Altså det der med, at det der netop det, du siger med, at de ikke har været, altså, har været i kontakt med nogle bestemte personer, så prøver de lige for sjov at søge. Det kan jo være, de er der. Mm. Og så får de sådan et, what? Yeah. Shit. Ja. De finder dem. Ja. Det sjove er faktisk også, hvis vi lige skal have et fun fact om den der generation, det er, at de deler 20% mere end alle andre. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja. Det gør min mormor også, kan jeg se på Facebook. Ældresagen, det er en af de mest aktive Facebook-grupper det er helt vildt. I Danmark. Men igen, nu kommer jeg nok med lidt pessimistisk syn på det, men har det ikke også noget at gøre med, at I må ikke have mig. Det er bare en teori der. Men han kunne ikke have noget at gøre med, at ældre mennesker for det meste sidder derhjemme og føler sig lidt udenfor. Jo. Og hvor de så føler en eller anden form for fællesskab ved at sidde, hvor vi unge, vi jo har Snapchat og privatbeskeder og kan finde ud af at skrive Messenger, og så har vi ikke behov for den samme deling af ting på samme måde, som de ældre har måske. Mm. Jo, men det tror jeg, du har helt ret i, fordi det handler jo i virkeligheden om fællesskab. Hvad er det for nogle fællesskaber, vi er i? Når vi vælger at følge en bestemt YouTuber, så er det jo også et fællesskab, vi går ind i. Ja. Og hvem vi vælger at følge, siger egentlig også rigtig meget om, hvem er vi, og hvad er det, vi godt kan lide, og hvad er det for en stil, vi godt kan lide. Og, altså, jeg plejer at sige, når jeg er ude og holde foredrag til forældrene, til unge mennesker, at ved at sætte dig ned sammen med dit barn og finde ud af, hvad det er for nogle YouTuber, de følger, så kan du faktisk finde ud af rigtig meget om, hvem dit barn egentlig er. Ja, altså, fordi det handler jo om identitet, og det handler om, altså, hvem vil vi gerne have af vores venner, og det er dem, vi følger. Mm. Ja. Jeg har også sådan, jeg kan også godt se tendensen på YouTube. Altså, man kan også godt se, altså sådan, når drama er jo en stor ting på YouTube. Sådan drama, konflikter og sådan noget shit. Og der kan man se, at målgruppen for drama, konflikter, det er folk på mig og Frederik. Og man kan se, at kommentarerne er meget mere, hvad hedder sådan noget, de bedre beskrevet, altså det står pænere, og det er skrevet med bedre argumenter. Hvor at det der med at følge folk, altså sådan direkte følge folk, den er mere hos de helt unge. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde men det, men det er ret sjovt. Fordi jeg tror, at der er nemlig også noget i det der med, når man er ung, så får man også et andet behov for at finde ud af, hvordan, altså, hvordan spiller man ind med hinanden. Min generation var den første generation af unge mennesker, som voksede op med reality-tv. Jeg kan huske, da den første Robinson-ekspedition kom, der var jeg forholdsvis ung. Jeg tror måske, jeg var i starten af mine teenageår. Og det blev bare vildere og vildere. Den første gang, der blev sendt Big Brother, man synes jo, det var det sindssygt, at der var nogen, der var i bad og ikke havde tøj på. Nu synes man, det har været en virkelig dårlig sæson af Paradise Hotel, hvis ikke der er nogen, der har knaldet den første uge. Ikke? Den første dag. Første dag. Vil man gøre? Altså, det er jo nok, fordi det er et par år siden, jeg har set. Men, det er det, man venter på, når man ser Paradise. Men man kan sige, at vores grænser har rykket sig helt vildt i forhold til, hvad... Altså, jeg tror, hvis jeg dengang, at reality-tv var nyt, havde set nogen gå i seng med hinanden på live-tv, jeg ville synes, det var det. Vildeste, sindssygeste, og det kunne man slet ikke. Altså, hvor nu? Nu er det bare, altså, det er bare noget, der skal ske. Ja. Altså, det er ikke reality, hvis det ikke sker. Ja. Jeg tror, det er faktisk en ud af 4 8-årige har set porno på nettet. Er det ikke uhyggeligt at tænke på? Hold da kæft. Mm. Altså, 8-årige? Hold da. Det synes jeg det alligevel er... Er du sikker på det? Vi er lige tidligere. Altså, det kan man aldrig rigtig vide. Okay, jeg skal. Nej, det er rigtigt. Jamen, det er bare fordi, nu kan jeg selv huske det. Men det er 20%?
Jeg kan huske, ja. Ja, det er sjovt, jeg kan tydeligt huske, da jeg var, da, jeg kan ikke huske, hvilken klasse jeg gik, jeg tror, jeg har været i 4. 5. klasse, men jeg kan huske, der var en, jeg havde en anden, jeg ved ikke, hvorfor jeg kan huske det, men jeg havde en kammerat, der snakkede om det her porno, som var helt nyt for os, ikke? Og jeg associerede porno med sådan nogle sexslaver. Så jeg troede jo, at det var piger, der blev sådan udnyttet, så jeg var altid sådan mod ham, sådan, nej, det skal man ikke, og sådan noget. Mm. Og der fik han også meget. Jeg kan huske, at han fik også til sådan at se, du ved, på skolebjørn, se noget porno. Mm. Der var vi også sådan, hvad var det, 4. 5. klasse? 4, 3. 4. Nej, vi var lige rykket op i over, så det havde været 4. klasse. Ja. Hvor gammel er man med der? Jamen, i 4. klasse, der er man omkring 10 år. Ja, ja. 10 år. Ja. Men det var ikke sådan. Men mange af de her 8-årige børn har ikke set det med vilje. Nå, det er ikke simpelthen vilje, når det er du... Nå, det er måske det, der er det mest skræmmende af ved det. Ja. Okay, det er det. Så er det ikke med vilje, så er det, fordi der er nogen på skolen, der måske har lavet en... Så er der nogen af 9. klasses eleverne, der har... En gif op, hvor der er nogen, der... Ja, okay. Nu igen. Kopulere! Jeg siger det ikke på en, jeg siger det på en fæn måde. Skål. Men for lige at komme tilbage på, til digital dannelse i forhold til min morfar her, en sidste anekdote, det er, at da jeg startede med YouTube, og det blev forholdsvis populært, der forstod min bedsteforældre det ikke. Min mor ville rigtig gerne forstå det, hun kunne faktisk ikke forstå det. Min morfar var sådan, ja, det er lige meget. Så blev Anders Display, forstod han stadig ikke, for jeg forstod ikke, hvad jeg lavede, da jeg viste ham videoerne. Så gik jeg selvstændig, forstod han stadig ikke. Altså, hvad det, jeg prøvede at vise ham nogle af videoerne, det forstod han stadig ikke. Men så snart jeg sagde, nu er jeg blevet ansat hos DR. Ja. Så. Okay, så snakker vi, mand. Men det er fordi, hold det er op. Det, og så skal han snakke til alle af sine venner. Så bliver det lige pludselig cool. Men det sjove er jo, at det, jeg lavede før, det var meget coolere end altså, et eller andet sted. Altså, ikke coolere, men det har større. Det har større rækkevidde. Ja. Eller havde større rækkevidde. Men det, jeg ved ikke, det er der stadigvæk, og det har vi også nogle politikere, der sidder og nægter og synes er sådan ikke defekt. Ja. Ja, og det er jo også, det er jo også en af de grunde til det. Det ved jeg ikke, men... Altså man kan for eksempel søge public service midler til at lave alle mulige bittesmå niche ting på avis og på tv. Ja. Men hvis du skal lave det, hvor det udkommer på YouTube eller som podcast... Så kan du glemme det. Ja. Der er ingen public service midler. Det er fordi, der er... ja, det er rigtigt. Jeg tror, I skal invitere Mette Bock til at være med i en af jeres podcasts. Som sådan hedder, hvornår må vi få public service midler? Ja. På de frie. Hvem er hun? Hun er kulturminister. Og okay. Det er hende, der ligesom er minister for... Og hvor gammel er hun? Åh, hvad er hun? Det er Anders Samuelsens storesøster. Hun er vel i 40'erne. I 40'erne? Har hun nogle børn? Det kunne man godt forestille sig. Ja. Hvordan vil du vurdere Fyraften podcast i public service øje med? Jeg synes, I er enormt public service på den måde, at jeg synes, at I giver nogle unge mennesker noget viden om det her med at være iværksætter og arbejde med sociale medier, som man ikke kan finde andre steder, og som man jo på nuværende tidspunkt i høj grad ikke rigtig kan lære i skolen. Ja. Og det handler jo om, at der måske ikke er nok i min generation, der har sat sig ind i, hvad det egentlig er, der fungerer. Altså, jeg vil sige, jeg var selv først startet for 3 år siden, og da jeg hørte, hvad Rasmus Brohave dengang skulle have for at komme ud og lave et biblioteksjob, og det er jo meget højere nu, der var sådan helt, altså, hvad snakker I det om? Altså, hvad snakker de om? Det er jo fuldstændig åndssvagt, at det kan være så mange penge værd. Men da jeg så bad ham om at gøre reklame for arrangementet på Snap, og halvandet døgn senere havde solgt 130 billetter til et biblioteksarrangement, og der var altså solgt billetter i hele landet. Det var aldrig set før. Nej. Altså, hold op. Så gik det ligesom op, ikke bare for mig, men for alle mulige andre, at I havde fat i noget. Men det er jo samme dilemma, som mig og Frederik også står i nu, for der er ikke nogen, der forstår, hvad det koster at lave SoMe-indhold. Nej. Altså, når vi skal prøve at forklare det til en konservativ ældre herre i en virksomhed, og man fortæller prisen, så er det jo sådan helt, det er jo bare en video. Sådan tilgang til scenen, ikke? Fordi at man bare ikke forstår det. Nå, hvis man siger tv-reklame, okay, så er der helt andre øjne på det. Ja. Men så snart det handler om Facebook eller YouTube, hvor i det hele taget er rækkevidden langt større, og fastholdelsen af serien er langt større, fordi du ikke bare sidder med deres telefoner, når man ser tv-reklamer. Forstår det ikke? Altså, det er næsten umuligt. Det er sådan en mur, man bare skal prøve at stå ned. Ja. Og nogle gange så kan man lige komme igennem, men andre gange så er det bare... Men det kommer lige så stille og roligt. Altså, hvis man sidder og kigger på jobannoncer, hvad der ikke søges af SoMe folk efterhånden. Ja, ja. Altså. Ja. Det er også det, altså, når folk spørger mig. Men nu er alle de gode, de er jo gået selvstændige og blevet så dyre, at de bliver det råd til. Ja. Men det er også det, altså, der er mange, der spørger mig sådan, eller ikke mange, der er et par stykker, der har spurgt mig sådan, hvad hvis det hele ikke skulle fungere for mig? Hvis, altså, forstår og så, skal du så ikke have en uddannelse eller sådan? Nej, fordi jeg tror sgu ikke på, at man kan lære det, jeg ved,
i på nogen som helst uddannelse, sådan mm-hmm. på samme sådan stadie. Men så det, kan, det tror jeg måske ikke godt, man kan, men jeg tænker også, at lige i din situation, så skal du også smide, mens hjernet er varmt. Du er altså i første bølge af at være nogen, der kan nogle bestemte ting, som markedet er rigtig sultne på. Og man kan sige, i det øjeblik, hvor der ikke er efterspørgsel på det, så er man fucked. Det er man ikke nødvendigvis. Så kan du tage din viden og gå ind og tage en uddannelse, som ligesom bygger videre ja, det på det. Jo. Så det er aldrig for sent at uddanne sig. Nej, man skal i hvert fald ikke skynde sig særlig meget. Det synes jeg er rigtig dumt. Ja, det fandt jeg i hvert fald ud af, at jeg gik på VUC. Men det er godt at have uddannelse. Ja, det er det. Ja. Jeg gik også på VUC et halvt år. Der fandt jeg ud af, at man kan altid tage en uddannelse. For jeg gik sammen med folk, der var 30, 40, 50, ja, 60. Lige præcis. Altså sådan folk, der ikke har haft nogen gymnasiel, og nu har de lige fået en skade, så de er nødt til at stopper deres arbejde, så tager de en gymnasiel uddannelse og bliver videreuddannet. Men hvorfor har folk den tilgang til, at de simpelthen skal stresse igennem uddannelsessystemet, tror du? Fordi det er jo 80% af unge mennesker vil jo have færdiggjort sin uddannelse så hurtigt som overhovedet. Ja. Jeg tror, man er rigtig bange for ungdomsløvsind, og man er bange for, hvad kan de unge finde på, hvis ikke de ved, hvad de skal lave. Ja. Man kan sige, dengang da jeg gik i gymnasiet, der kunne man faktisk tage noget, der hedder den fri ungdomsuddannelse, hvor man sådan kunne tage til Galapagos og klappe skildpadder, og så var det en uddannelse. Altså, der sker jo noget på uddannelsesmarkedet hele tiden, og så tror jeg, at man har været rigtig bange for, at man ikke lige vidste, hvor man skulle anbringe jer henne, og hvad I skulle finde på, og i 80'erne havde man en masse ungdomsarbejdsløshed. Men man kan sige, at I er jo en generation, som på rigtig mange måder altså selv finder på, hvad I gerne vil lave, og det, I gerne vil lave, det gør I også. Ja. Det er også bare, det har jeg også tænkt over, hvis nu alle var sådan nogle naive, stadige typer, som bare gerne vil lave deres egen ting. Ja. Jeg prøver at se, hvis alle var lige til mig, men hvem skulle så passe, altså, så ved jeg, fuck hvem skulle så passe børnene, når generation, når babyboomerne og generation X går på pension? Ja. Altså, hvis ikke der er nogen, der eller på sygehusene, eller på, det var det. Men det er ikke som sådan den idé, jeg er. Jeg kan sige, jeg har ikke modstander i ideen om, at der selvfølgelig skal der være nogen, der tager en uddannelse og sådan noget. Jeg tænker mere dem. Jeg har været i dialog med sindssygt mange mennesker, som ikke er tilfredse med at tage en uddannelse. Altså at det er et punkt i livet, som bare skal overstås. Ja. Altså, og der synes jeg ikke, det giver mening, at man vælger at tage en uddannelse, så man kæmper sig igennem. Nej. På den måde. Og det værste er, at så når de har fået uddannelse og fået et job, så bøjer de sig også over det skide job. Ja. Det synes jeg er forfærdeligt. Altså, det er sådan, det irriterer mig. Sådan. Altså, jeg tænker lidt, at den uddannelse, som jeg tog i sin tid, som jeg har gået ned på den frie lærerskole nede i Aalborg, den kom jeg kun igennem, fordi det var lidt ligesom at gå på efterskole eller på højskole. Ja. Altså, vi boede sammen på uddannelsestedet, og vi spiste sammen hver dag til frokost. Men opvejede det så ikke også det, altså, som du så synes var? Jo, for jeg fik jo noget socialt liv også, og jeg tror, at nogen, og måske endda mange, kan komme til at føle sig enten sådan lidt ensom, eller om ikke andet, så måske sådan lidt alienated, hvis ikke de synes, at alle de andre, der går på studiet, er ligesom dem. Ja. At det kan faktisk være enormt svært. Ja. Og nogle gange, så er det også bare nemmere at sætte sig hjemme bag ved sin skærm, og så sidde der og lave sit eget indhold. Ja. Apropos, Mia, sin egen skærm og derhjemme, vil du mene, at den altså, digitalisering, den har gjort, at vi bliver mere eller mindre social? Jeg tror, at vi er, det er nogenlunde det samme, men vi har fordelt det ud nogle forskellige steder. Fordi jeg tror, at rigtig mange synes, at de er sociale, når de for eksempel spiller Fortnite, ja, eller er på Facebook, eller skrive, snakker med folk, de kender på den anden side af verden over Messenger. Ja. Jeg tror ikke, vi kommer lige så meget ud, som man gjorde før skærmene indtog vores liv. Nej. Vi har aldrig nogensinde været, rent forskningsmæssigt, har vi aldrig nogensinde været mere under samtale hele familien. Men vi har heller aldrig brugt mindre tid sammen, fordi vi sidder med hovedet ned. Ja, ej, hvor det er vildt. Fordi vi sidder hovedet nede i skærmen. Det giver mening. Og noget, som jeg synes er rigtig interessant, det er dem, der hedder Generation Z. De synes, det er enormt uhøfligt, hvis man sidder og kigger ned i sin mobil, når man er sammen med sine venner. Det synes de altså ikke, når de er sammen med deres forældre. Og ved I hvorfor? Det er fordi forældrene selv sidder med snuden ned i deres mobiltelefoner, når de er sammen med dem. Det fik mig til at tænke rigtig meget over, vildt, hvordan jeg bruger min mobiltelefon, når jeg er sammen med mine søn. Jeg får helt kuldegysen. Jeg fik så ondt i maven og så dårlig samvittighed, fordi rigtig meget af hans liv
har jeg jo været super optaget af min, af min telefon, fordi det var nemt at bestille tøj til ham, mens jeg sad og ammede ham. Det var nemt at lige snakke med vennerne og, sådan, og være social på den måde. Der var jeg social, mens jeg var på barsel. Ja. Fordi jeg flyttede fra København til Sydfyn i det øjeblik, min søn blev født. Så jeg var jo også på mange måder rigtig ensom. Men så havde jeg jo mit sociale liv på Facebook. På en lille telefon i hånden. Yes. Jeg synes, det er, der ligger vel også noget nogle effektive tanker. Det er okay, Frederik. Jeg lægger den væk nu, når han er der. Du sidder og Nej, men jeg siger, der ligger vel også nogle effektive tanker i det. Altså, omkring, at man skal fandme... Det kan godt være, man laver noget andet, men jeg kan sgu også godt lige have et andet øje på telefonen. Ikke? Altså, det er jo... Der ligger noget... Er det ikke også sådan, altså, at man er... Bliver man ikke på en eller anden måde også... hvad er det, jeg tænker på? Altså, at man bliver mere... At man er blevet mere... I virkeligheden stresset er for de her devices i hænderne. Jo, det tror jeg. Fordi vi skal være tit to steder på en gang. Ja. Og hvis ikke vi lige svarer dem der, så kan det være, at de bliver sure på os. Og vi bliver enormt pleasende i forhold til i gamle dage. Altså, der skulle man jo sende brev, eller man skulle ringe, eller man skulle gå hen og banke på og spørge, om nogen kunne lege. Ja, ja. Der kommer sgu ikke mange forbi, sådan, uden at man ved det først. Nej. I disse tider. Ja, det er rigtigt. Jeg husker som lille, der rendte man bare rundt til hinanden. Ja, det gik man bare og banke på. Ja. Kan jeg en eller anden lege? Ja. Nej. Nå, okay. Så gik man bare igen. Hvis der er nogen, der skriver, hvis man skriver, skal vi være sammen nu i aften og drikke en øl, og de så skriver nej, så kan man godt blive sådan en. Ja. Der skal i hvert fald en undskyldning til. Ja, man skal jeg har en god ven hjemme fra Holsted, min hjemby, som hedder Jakob, som er virkelig, virkelig god til at komme forbi uden varsel. Og bare hammer hornet i bund ude i indkørslen, ikke? Ja. Og så nærmest bare råbe op fra vinduet. Og der har jeg fandme også selv, og det skammer jeg sgu mig egentlig lidt over nu. Altså tænkt, hvorfor fanden har han ikke skrevet eller ringet? Ja. Og hvad fanden er det for en tanke? Ja. Fordi jeg er jo sindssygt glad og taknemmelig for, at han kommer, men hvorfor helvede skal jeg tænke på, hvorfor han ikke har givet et præg på hans telefon, inden han er kommet? Men det er fordi, hvorfor? Det er vi så vant til, at man skal gøre, og man skal også... Man skal måske nogle gange også lige skrive til folk, inden man ringer, fordi hvad nu, hvis man forstyrrer? Jeg tror måske, at den må vi godt være sådan lidt mere sådan... vi må godt være lidt mere fandenivoldske på det, og vi må også nogle gange gerne have lidt længere svartid. Ja. Og der tror jeg også, at man i hvert fald som selvstændig nogle gange sådan lige skal, hvis man har en familie i hvert fald, være sådan lidt... Altså, det er ikke nødvendigvis arbejdet, der altid er vigtigst. Mm. Det giver mening. Ja, skål. Skål. Ja, skål. Lige, har du stadig mere øl i den der? Nu tog jeg den sidste. Jeg har lige lidt her. Jeg sidder lige. Er du også gammel en anden, Gud? Ja. Gud, Rik. Vi er stadigvæk unge. Det er sgu da længe siden, du har tørt to bajer ned på en fyraften. Ja, det er skål. Ja, det er, han også har arbejdet virkelig altså, de sidste par dage. Altså, udover selvfølgelig, når vi ikke optager det. Mm. Ja, for fanden. Det giver en gas, det er helt... Ja. Ja. Spændende. Hvordan jeg tænker i forhold til Mia, i forhold til dine jævnaldrende. Ja. Kvinder og mænd. Mm. Hvordan føler du det? Siger man ikke 2019. Hvad for noget? Jamen, man kan ikke kalde det kvinder og mænd. Hvad hvis der er nogen, der føler sig almindelig? Nå, min generation, de er ikke så, de ikke har så, ikke så mange køn som jeres. Okay. Godt. Der kan man godt bare sige kvinder og mænd. Ja, og hvis der så er nogen, der er, så er de sådan, altså, de ved jo ikke bedre. Altså, vi har ikke så mange køn. Det er godt. Ej, jeg vil jo sige. Nu må man blive med syg hovedet, det der. Der er ikke så mange. Ja, altså, der er sikkert nogen, men altså, høn, det er først og hende, og det er først kommet. Det er først kommet til senere. Ja. Det kommer med hele krænkelseskulturen. Ja, og apropos, hvorfor tror du, det påvirker så mange unge? Altså, er det fordi man gerne vil være... vil man gerne sådan have en indflydelse? Jeg tror, på et punkt, at det har rigtig meget med identitet at gøre. Og jeg tror, at med internettets komme, så dem, som måske sådan har siddet og tænkt, jeg er den eneste i hele verden, som er sådan her, og så det går jeg lige lidt alene med. Altså med internettet, der fandt alle lige pludselig en eller anden form for fællesskab. Også nogle fællesskaber, som måske ikke var han og hun, men var høn, eller... altså da jeg startede på nettet, var det meget emo-kultur og sådan noget. Altså, der opstår jo nogle bølger, og i det øjeblik, du har nogen at spejle dig i, så tør du måske også godt at sige, jeg synes jo faktisk også, at jeg godt vil være en beauty boy. Det havde vi heller ikke, dengang jeg var ung. Nej, eller en... Hvad mere?
Ja, der er alt muligt. Ja, der er mange. Men det, jeg prøver at sige, dejlige ting. Det var, at alle dine jævnaldrende, så ja, siger jeg kønsneutrale. Ja, men kønsneutrale jævnaldrende. Ja. Altså, hvordan forholder de sig til digital dannelse? Altså, fordi jeg synes jo lidt, at du er en afstikker i forhold til det emne. Ja. Og du er i hvert fald formidler. Mm, det er jeg. Og det er der sgu ikke mange på din alder, der er. Jeg har ikke som sådan stødt på nogen. Nej, altså det, der sker i de her år, ja, det er, at det ligesom er ved at gå op for min generation og dem, der er ældre end mig, hvor vigtigt det rent faktisk er, at vi snakker om det her. Ja. Fordi de har ikke særlig meget forstand på, hvad I har gang i, hvad deres egne børn har gang i, hvad de selv... Altså, vi begynder jo også først nu at kigge på egen praksis. Hvad er det, vi har gjort i alle de her år, der har været på internettet? Hvad er det for nogle spor, vi lægger? Hvad er det for nogle billeder, vi giver af os selv i forhold til, hvordan vi ser ud på de sociale medier? Mm. Den bevidsthed oplever jeg, at der, altså, når vi begynder at tale om digital dannelse, og når jeg er ude og holde foredrag, der er mange, der har sådan en gud, aha, oplevelse. Ja. Som så gør, at de måske faktisk går hjem og taler med deres børn, deres teenager, og om de her ting. Men bevidstheden, den er først ved at komme nu. Og man begynder i højere grad at kalde til samråd op i ministerierne. Bibliotekerne ser det som en stor opgave. Skolerne begynder at invitere sådan nogen som mig og mine digitale dannelseskollegaer ud for at holde foredrag og lave workshops. Så jeg synes, jeg ser en tendens til, det er rent faktisk noget, som interesserer os rigtig meget. Mm. Og det er også et område, hvor vi godt kan se, hov, der har vi faktisk svigtet. Og vi har svigtet nogle generationer af unge mennesker, som bare har fået lov til at køre det vilde vesten der og ikke har haft nogen censur på. Nej. Fordi vi jo er vokset op med, at der kun var i starten Danmarks Radio, der havde vi ligesom redaktører på alting. Så kom TV2, som også havde nogle redaktører, som havde mange års erfaring. Så kom lige pludselig kanalerne fra USA, og så opstod der jo nogle nye ting. Men nu har vi jo, vi har ingen redaktører på indhold på YouTube. Man kan jo lægge hvad som helst op. Ja. Det er derfor, der er sådan nogen som... Rasmus Paludan og Fie Laursen, som ikke har en voksen, som siger, hey, det du laver, det er måske faktisk ikke for det fælles bedste. Ja, ja. Og det kan måske faktisk også komme hen og pege på dig selv, som en, som måske ikke er helt i balance. Mm. Men er man der, hvor man kan sige, at man kan... Jo, det kan man selvfølgelig. Det er jo egentlig et dumt spørgsmål. Man kan jo selvfølgelig udnytte de sociale medier. Altså tage alt muligt. Ja. Det kan man sagtens, ja, men spørgsmålet er jo altid, om der ser til det. Ja. Altså, er der folk nok, som hopper med på den? Mm. Det er jo det, der er hele humlen i det. Og så kan jeg stå og sige kloge ting om YouTube nok så meget, men jeg tror, at de 100 følgere, jeg har på min YouTube-kanal, eller ja, de 500 følgere, jeg har på min Instagram, det slår jo som en skrædder i helvede, som man sagde ikke gang i dag. Hvornår er målet opnået i forhold til din formidling? Jamen, målet er vel opnået i det øjeblik, hvor man ikke åbner de sociale medier og har det cringe, grumater, kan okay, jeg sige til de ældre lyttere. Altså i det øjeblik, at vi holder op med hver eneste gang, vi åbner de sociale medier, og have sådan nogle oplevelser, hvor vi tænker, ej, hvorfor har du delt det? Ja. Ja. Fordi den har jeg stadigvæk. Hver gang jeg åbner de sociale medier. Ja. Nu skal jeg hoste. Men kan man også sige, at det er en altså, smagsbehag? Altså sådan, hvad er cringe, og hvad er ikke cringe, og hvad er for meget, og hvad er ikke for meget? Jeg tænker, nu nævner du lige Rasmus Paludan. Der er jo rigtig, han har jo rigtig mange støtter også, men... Jeg synes, det er for meget, når man taler så grimt om nogle andre mennesker. Det synes jeg bare er for meget. Ja, helt sikkert, men altså, der er jo stadig nogen... Altså, det synes jeg ikke er okay. Men der er jo stadig nogen i forbindelse med det, som synes... Altså, vi har jo stadig the free speech in Danmark. Eller ja, hvad ja. Eller ytringsfriheden, eller hvad hedder det så på dansk, ikke? Men men hvorfor skal Sten Jensen Rasmus Paludan eller Fie Laursen, for den sags skyld, ikke have lov til at lægge ting op på internet? Eller ikke, fordi... Det må de også godt. Jeg tænker bare, at nogle gange, så ville det være rigtig fint, hvis de havde vendt det med en redaktør inden. Ja. Som ligesom sagde, jeg tager ansvar for, at det her det går ud til alle landets unge, og det er med til at gøre dem klogere. Er det så ikke mere bekymrende egentlig, at der er så mange unge, der ser med? Frem for at... Jo, altså, min søn må ikke se. Det ved jeg godt, men når man tænker, altså,
Jeg ved godt, jeg synes også, det er lort, at det bliver ud, men er det ikke... Det er heller ikke alle gamerne, for eksempel, selvom det er ganske ufarlig gaming, så er det heller ikke alle gamerne, han får lov til at se. Nej. Fordi nogle af dem synes, jeg banner for meget. Mm. Nogle af dem synes, jeg bruger nogle stemmer, som jeg i hvert fald ikke har lyst til, at min søn skal identificere sig med at skulle bruge for at sige noget vigtigt. Mm. Ja. Jamen, det står godt. Men i forhold til, altså, det her med respektal... Altså, bare til respektal, for han er ekstrem, altså, en god case i forhold til det. Er det ikke mere bekymrende, at der er så mange, der ser med? Fordi det er jo ikke fordi, at man, når man lægger noget op på YouTube, at alle ser det. Man ser det jo, fordi der er en interesse i det, eller en attraktion, der gør, at man gerne vil se det. Mm-hmm. Så det peger vel tilbage til serien et eller andet sted. Fordi respektalerne kan lige så godt bare lægge alt det, han gjorde op, men der er ikke nogen, der gad at se det. Og der er vi igen tilbage til den digitale dannelse, fordi hvis vi begynder som samfund at tale noget mere om, hvad betyder det, når du går ind og ser nogen for ting. Altså, hvis Rasmus Paludan får sindssygt mange views, så bliver han jo ved med at lægge ting op. Det er klart. Hvis han bliver ved med at stå i hot lige nu, listen, så bliver der ved med at komme endnu flere til. Så det handler jo også om, at vi taler med brugerne af YouTube om, hvordan vi er kritiske over for det indhold, vi sidder og bruger vores tid på. Mm. Fordi den mest værdifulde vare, vi har i dag, det er vores tid. Ja. Og det er derfor, at de sociale medier gerne vil holde på os så længe som overhovedet muligt, fordi så kan de vise os flest mulige ting. Så vi bliver nødt til at have en eller anden dialog om, altså, hvad bruge sin tid. Men er det ikke også i dagens Danmark, er det ikke også sådan, at dem med flest følgere er de mest succesfulde personer? Jo, sådan har vi altså, er det ikke sådan, den nye generation tænker om, altså... Jo, det kan det meget vel blive, hvis ikke vi taler med dem om, hvad værdi et like har. Og at man måske faktisk ikke skal give et like til, for eksempel, det siger min kollega Lykke Friis Møller. Hun hedder ikke Lykke Friis, hun hedder Lykke Mølle Christensen. Hun siger, at man skal ikke give et like på Facebook til noget, hvor man ikke, hvis personen sagde det højt, ville gå hen og give en high five, som alle kunne se. Ja. Mm. Altså. Fordi jeg kan da selv huske, min egen generation er sådan... jeg husker lige, da man begyndte på Facebook, så var det sådan succeskriteriet for et profilbillede, var jo 100 likes. Ja, det kan jeg jo. Hvis man var over 100 likes, så var man sat med. Altså, så var man fandme en spiller, ikke? Altså, så kunne man lidt mere end andre, og det kunne man på en eller anden måde leve højt på. Ja. Og man var, der havde man ligesom opnået det succeskriterie, hvis man havde opnået den milepæl. Ja. Og det synes jeg er meget, meget skræmmende at tænke på. Jamen det er det, og det bliver jo også brugt i mobning. Ja. At så lader man være med at like nogens billede, fordi dem kan man ikke særlig godt lide. Eller hvis de skriver en statusopdatering, så skriver man spurgt nedenunder. Ja. Det er jo sådan noget, forældre overhovedet ikke er bevidste om foregår. Og det gør faktisk, at der er mange børn i dagens Danmark, som kan gå hjem fra skole, synes det har været en fin dag. Så går de på de sociale medier, når de kommer hjem, og næste dag, så når de skal i skole, så er de faktisk enormt kede af at gå i skole, fordi alt er bare dumt, og alle er dumme. Synes jeg er trist. Ja. Jeg hørte dit afsnit med, jeg kan ikke lige huske, hvad hun hedder. Men det er jo Møller Christensen, tror jeg. Og lige, altså, da I nævnte det der med den nye generation, og hvordan de ligesom, altså, hvordan de forholder sig til de sociale medier, og det der, det, hvad kan man sige, digital mobning i en utraditionel forstand, og noget voksne mennesker måske ikke helt kan forholde sig til. Altså, der fik jeg sat mig også kuldegysninger. Ja. Fordi at det er virkelig sådan noget, hvor jeg, altså på en eller anden måde kunne jeg relatere, men så alligevel ikke, fordi det var nogle andre problematikker, dengang man selv var i den alder. Men shit, hvor kan man bare lige pludselig føle sig rigtig, rigtig hurtigt ensom af sådan noget så simpelt som et ord, der hedder spurgt. Mm-hmm. Og det er noget, jeg ikke selv ville kunne... Altså hvis jeg selv ville... og det har jeg jo ikke fået... tror jeg har fået 100-200 kommentarer, hvor der er en, der har skrevet spurgt, ikke? Det er noget, jeg trækker på smilebåndet af. Mm. Men den person, som skrev spurgt, har måske virkelig gjort det en ondsindet mening, ikke? Altså, man gør det i hvert fald ikke for at sige, hold kæft, hvor er du fed, nej. Frederik, det er en fed video, du har lavet spurgt. Jeg kan også huske, I snakkede om smiley og deres betydninger, og at en grine grad smiley ikke nødvendigvis betød, at det var hyldende morsomt, men i virkeligheden tokrummende. Og der er vi igen over i noget generationsting, fordi det er meget forskelligt, hvordan de bruger de der. Ja. Altså, det er ikke alle fra min generation, for eksempel. Jeg plejer at underholde, vi fester om aubergine-emojin. Ja. Og hvor de sådan, ej, er det det? Ja. Nej, jeg elsker aubergine. Eller, emojin, det er helt forkert. Men jeg synes, den er sjov. Det er en sjov historie. Mm. Ja.
voksne. Ja. Hvad betyder på sin emoji? Det betyder tissemand. Nå, okay. Ja, hvis du ikke det. Ja. Hvis du ikke det? Jo, jeg vil bare gerne. Også man laver en emoji. Du vil gerne have, jeg skulle sige tissemand. Eller også, fordi du skulle se, hvad jeg ville sige. Ja, ja, ja. Nej, man kan også lave altså, den fedeste er nogle machine og sådan hånd, og så de der tre dråber, der kommer ud. Hvad betyder det, Jonas? Det betyder, man laver kage. Okay. Så det onani? Det betyder, ja. Okay. Ja. Ja. Det har jeg aldrig lavet, eller hvad? Jeg ved, at fersken betyder numse. Ja. Det gør det i hvert fald i min. Det gør det også. I min telefonbog. Ja. I'm big booty. Ja. Har du, du skriver simpelthen fersken. Og den indbagte reje. Altså. Den ved jeg faktisk ikke, hvad. Det ved jeg heller ikke. Jeg kan godt lige at sende den i den, i den forbindelse. Så får man lige en indbagt reje. Ja. Det er jo... er der en lykkekage? Ja, det er der også. Er der det også? Ja. Den burde man have sendt. Og det er da sjovt. Indbagt reje, lykkekage. Ja. Det er derfor, jeg lige kom til at tænke på lykkekage. Funky Chinese funky food. Oh yes. Åh, jeg har godt spist noget fucking sushi nu. Nå. Det tager en regning lige nu. Hvad? Fordi jeg snart er i bunden af min øl her. Er der noget mere, som er sindssygt væsentligt eller vigtigt, altså at virkelig få med, når vi snakker digital dannelse? Og også i forhold til, måske i forhold til vores målgruppe, altså den er jo måske altså sådan 14-25-årige, der lytter med. Mm-hmm. Jamen, altså jeg tror, det vigtigste budskab til din generation, det er, ja, at de skal ture og tale med deres forældre. Ja. Ikke, de skal ikke ture og tale med, det tør de sikkert godt, men de synes sikkert også, at deres forældre har en mærkelig holdning til deres vaner på de sociale medier. I virkeligheden skal de få deres forældre til at lytte til Digital Dannelse i Øjenhøjde-podcasten, ja, som både ligger på YouTube og på iTunes. Og Spotify lige med. Og Spotify lige lidt, når jeg har fået hjælp af de rigtige professionelle inden for det. Og så skal de prøve at starte en dialog. Ja. Fordi jeg tror rent faktisk, at der også kan være noget rigtig godt i at være de kloge over for sine forældre. Og det synes jeg på mange måder, at ved at være lydhører i de tre år, jeg har arbejdet med digital dannelse, over for hvad de unge, både de helt unge, men også hvad jeres generation har haft at fortælle mig om det her, så er jeg virkelig blevet enormt meget klogere på mig selv og på min egen digitale adfærd. Hvordan har den ændret sig de sidste, lad os bare sige, par år? De sidste tre år? Ja. Jamen, den har ændret sig på den måde, at jeg er blevet enormt bevidst om, hvad er min sociale medieprofil? Hvad bruger jeg de forskellige sociale medier til? Så ser jeg er en kvinde på min alder, så ser jeg utrolig meget YouTube, og synes faktisk også, at rigtig meget af indholdet er rigtig godt. Ja. Og så ser jeg YouTube sammen med min søn. Fedt. Det har ændret sig rigtig meget, fordi jeg fandt ud af, det var et sted, hvor vi rent faktisk kunne være sammen om noget. Ved at han viser mig, hvad for nogle videoer han har opdaget og synes er sjove, og jeg kan få lov til at sidde og vise musikvideoer fra 90'erne, så får vi lige pludselig en helt anden verden sammen, som virkelig har været rigtig fed. Mm. Det må jeg lige indsparke noget. Mm. Det er sjovt, du siger det der med musik, fordi at det er virkelig noget, jeg har oplevet med min egen mor også. At hvis der har kørt andet tv, hvad hedder det, VH1 eller sådan noget? Mm, VH1. Ja, ja. Hvis det her bare har kørt, og der har været noget 80'er tema, så har man bare været, nu skal du satme høre. Ja. Den der har jeg fandme, ude på dansegulvet. Der har bare været til halvbal, brød op halvbal. Ja, ja, præcis. Ja. Og i hellehalv. Jeg har faktisk også nået at være til brød op halvbal. Men har du været til hellehalvbal? Ja, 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 ja. Jeg har også været til, det ungdomsudgaven, Fed Fredag. I hellehallerne. Wupti, wupti. Ja, det blev man inviteret til, hvis man gik til gymnastik i det område. Ja, ja. Vi er fra samme område. Nå, ja, det kan jeg høre. Just jeg ikke. Har ingenting over. Jeg forstår ingenting. Nej, hvad hedder det? Men lige for at se, hvad hedder det, du sagde før, Mia? Det var, hvad fanden var det? Ja, det der med at du ser YouTube. Mm. Noget, jeg hører rigtig mange voksne sige, det er jo sådan noget med, om YouTube, det er jo bare sådan et sted, hvor folk kaster med slim og kaster brækker op sig, og ja, det er filavsen og kan sige sådan det hele. Og så er sådan der, jeg ser 2 timers YouTube hver dag. Mm. Jeg ser ikke noget af det. Det er fordi, at voksne mennesker har ikke en idé om, hvor meget der er på YouTube. Nej. Der er så mange fede ting. Jeg følger kanaler, som virkelig laver noget informativt og nogle fede historier eller fede videoer eller ting, der interesserer mig. Altså, bare lige off the bat, så er der jo Smart Every Day og Yes Theory og Raka Raka og alt. Det er jo en drenge. Det er jo mennesker, ikke kun drenge, men det er jo mennesker, der virkelig bruger meget tid på deres indhold. Mm. Og i min opinion, så er det bedre end alt TV, der findes. Men fordi at man, det eneste, man hører om i medierne, det er Filhausen, og så er der nogen, der brækker sig. Så er det det, voksne mennesker ser med YouTube. Ja. Men sådan er det bare ikke. Altså, det er jo bare fordi, at det er det, der er basalt om, fordi det der giver flest mængde visninger, kliks eller hvad det er.
Jo, men det er også fordi det de kommercielle eller kommercielle, ja, men de etablerede medier vælger at tage fat i. Mm. Ja. Hvad ser du på YouTube? Bare sådan lige nu, der ser jeg faktisk der ser jeg rigtig mange rejsevlogs fra Tokyo, fordi jeg går og overvejer om ikke min søn og jeg skal tage til Tokyo og vlogge. Har du set, det er sådan lidt goals for mig. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så jeg ser rigtig meget for at finde ud af, hvad det for nogle steder jeg egentlig godt kunne tænke mig at se, og så synes jeg det er en rigtig hyggelig måde at gøre det på. Har du set Brohaver Bros videoer fra Japan? Ja, men det har jeg nemlig. Og det var faktisk lidt det, der tændte mig. Jeg holder meget af. Jeg ser faktisk stort set alt, hvad både Christian Kuhnbach og Rasmus Brohaver laver. Jeg ser også rigtig meget IQ Miller, ham er jeg også utrolig glad for. Og så ser jeg Naja Mønster sammen med min søn, fordi han synes, at hun er afsindigt cute. Ja. Han synes, hun er så cute. Ser du nogen udlandske? Fordi hvis du ikke gør det, så skal du se Yes Theory. Det tror jeg skal se Yes Theory. Jeg tror, jeg er ikke nået dertil. Jeg tror det vil tale til dig så meget. Ja. Er det ikke, Hulle? Jo. Det vil være sådan Mia's ting. Det samme. Og du kommer til at, jeg lover dig, du ser en eller to videoer, så kommer til at binge helt og slå det. Ej. Fordi det er, altså deres motto, det er jo seek discomfort. Det handler bare om at presse sig selv ud i verden og være mere sammen med mennesker og sådan noget. Det er for mig at se noget af det bedste YouTube-spillerne, der findes. Altså det er det bedste på YouTube lige nu. Jeg trænger også til at komme lidt væk fra, altså jeg er jo stadigvæk så gammel, at jeg synes stadigvæk, at jeg har både HBO og Netflix og sådan. Jeg binger virkelig mange serier der, men nu har jeg set Game of Thrones 2 gange. Og altså, godt nok bliver det ved med at være spændende, når Rollo tager trøjen af i Vikings, men så, altså, man ved også bare, det sker. Og der har jeg fundet ud af, at man kan gå ind på YouTube og kun se det. Der video kun, hvor Rollo tager trøjen af. Ja. Så kører den bare på repeat 100 gange om dagen. Ej, stop. Ja, man kan bruge det til meget sjovt. Ja. Okay. Er der noget, vi skal... Nu har vi været... Jeg synes, vi har været godt omkring, også i forhold til mange forskellige, både generationer, men også forskellige emner, altså inden for digital dannelse. Det er jo virkelig, virkelig, har jeg fundet ud af os i dag i vores dialog, en snak, der virkelig spænder bredt. Jamen, det er det. Men det er jo også, fordi den på en eller anden måde vedkommer os alle sammen i det øjeblik, vi er på sociale medier. Ja, det er det. Ja. Er der noget, du som gerne vil et sidste budskab eller formål med du gerne vil ligesom have givet til udtryk her i slutningen af afsnittet? Jamen, jeg vil gerne debattere det meget mere. Så jeg håber, at mange flere steder, både på fjernsyn og i aviser og på folkemøder og andre steder, at man debatterer det meget mere, men at man husker, når man gør det, at det ikke bare skal være folk, der har skrevet bøger om det. Ja. Man skal dele med godt nok også bare huske stemmerne fra jeres generation, fordi den er så afsindigt vigtig, fordi I ved mere end nogen af os andre. Og det synes jeg er en sætning, som er rigtig god at slutte af på. Mia, vi har været sindssygt glade for at have dig med i afsnittet i dag. Jamen, altså, det er, for mig der er det lidt goals. Altså, jeg er stolt som en lille ponyhest, det kan jeg godt sige. Det er vi glade for at høre. Ja. Det har været sindssygt spændende. Ja, og virkelig, virkelig god dialog også, som virkelig kan... Også i public service øje med. Altså, vi skal lave roadshow også tre. Ja, det kunne være fedt. Ja. Burde vi. Live optrædende. Ja. Ja. Ej, tusind tak, fordi du vil deltage i dag, Mia. Og skål en sidste gang, og så skal jeg lige sige til lytterne derude, altså, tusind tak, fordi I også har lyttet med. Fornøjelse igen at kunne producere podcast i jeres ører. Nu er vi fandme efterhånden op på nogle stykker. Og jeg tænker, vi fortsætter indtil, at... vi er givet med. Lige præcis. Ja. Så simpelt er det. Og vi synes stadig, det er super spændende og super sjovt. Så vi bliver ved lidt endnu. Så vi ses igen næste onsdag kl. 16 på diverse... Hvad? Onsdag? Mandag kl. 16. Det er fordi, jeg har fået... Nu er vi i gang med anden øl, så tog jeg lidt rundt. Så sejler det afsted. Ja. Vi ses på mandag kl. 16 til næste episode Fyraften Podcast. Vi ses! Skjør!